Og I sidder til Rune klar. Og værsgo. 28 kommer helt op. Det er en helt ny måde at træne på, og jeg synes, det er en meget sjovere måde at træne på. En rospinning, det er vild med dans på et ergometer. Vi bruger musikken til at støtte vores træning. Vi rører takt til musikken. Kunsten i at være en god spændingsinstruktør er, at man kan motivere andre til at yde. Man kan bringe sin glæde, sin entusiasme ud over det instrument, man sidder på, og få andre til virkelig at gå ud over en barriere, de måske ikke har været før. Det er meget godt sådan afbrække og prøve noget andet, end sådan den sædvanlige sådan roende. De danske roklubber kan bruge det til at være nye medlemmer. De kan bruge det til at fastholde deres eksisterende medlemmer. Specielt seniorgruppen, som kommer op i årene, ser man meget, meget sjældent til hård fitnesstræning nede i roklubberne. Men får man koblet det rigtige musik på, musik som de kan lide at høre på, så kan vi også fastholde vores ældre medlemmer, og dermed sikre, at de også fysisk er i stand til at komme på vandet året efter, når standarden den går til tops. Jeg brænder for at se de her glade mennesker virkelig lære at bruge musikken og ergometer til at sammensætte nogle programmer, som de kan tage med ud i deres klubber og virkelig bibringe en værdi til klubben. Fedt. Jeg har været med til at få det til Danmark. Det skal ud. Vi skal have det ud i alle klubber. Vi har noget, som fitnesscentrene ikke har. Vi kan bruge ergometerne på den rigtige måde.